her. Okay. Er du okay, Laura? Kom lige snit. Kom ud. Var det vildt, eller hvad? Hvor er I seje? Nej. Er det okay, eller hvad? Oh, jump, people. Good jumper. You like jump? Yeah. You want to do carpiato? No. Normal. Old man. Okay. So. In the middle. Yeah. Okay, not on the wrong. Like this? Yes, like this. Okay. 1, 2, 3. Woohoo! Det er skide sjovt, Jakob. Woo! Ja. Ja, det gør det. Ja. Fik du en mave? En mavepuster? Det kilder, ikke? Der krydser du på inde? Nej. Det gør jeg heller ikke. Må man ikke sjovt? Hvor krydser du på inde? Ja, men jeg gør nok meget vand op i det. Ja, gør jeg også. Men det var sjovt, ikke? Det gør jeg ikke. Er du okay? Nej, bare skrue ned, stille og roligt. Helt hen ad bunden. Ej, jeg tør ikke det her. Nej. Der er koldt her. Der er koldt. Woohoo! Ja, det kunne jeg heller ikke. Ja. Der var lige pludselig ikke nogen guide her jo. Så jeg vidste ikke, hvad jeg skulle. What? Yes. Yeah, it's better. You wait in the water. Okay. Whoa. No problem. Rappelling or? Rappelling, yes. Whoa. Okay. See you later. Bye bye. Okay.
Får lige thumbs up. Kommer Laura. Det ligner bare en dukke. Ja. Stimmt, das ist ja ein... Altså mor, der kommer nu, kan du give ham også sådan? Ja. Det går mega godt for mig, den ja, det kan godt forstå. Ja, fordi han tog rigtig meget. Han tog rigtig... Så bliver din arm. Au. Au. Den er ikke gået i stykker. Alligevel. Jeg løb hurtigere end dig. Ja, jeg tror ikke det. Jeg vidste ikke, hvad det var jo. Jeg vidste heller ikke, men jeg kunne bare... Var det sjovt? Oh. Men altså, hvor kommer det okay? Okay, fuck, der er bare langt ned alligevel.